Hej, øjeblik. Sådan der. Det var bare lige fordi, jeg skulle sætte den på 1 minut. Jeg elsker pickles. Skriv det i kommentarer. Jeg er i gang med at lave carbonara. Fordi der er en boble. Sådan der. Jeg skal heller ikke brænde mig. Jeg skal ikke være for tyk, og jeg skal heller ikke være for tynd. Så gør vi den stå. Jeg taste-tester altså lige carbonara med en pickle. Jeg gør det lige klar. Det her, der kommer på 2, hvor vi smager.